for sent. Jeg siger, hvorfor stryger du salt ude på mit gulv? Eller, okay, bare managerens gulv. Nej, undskyld. Det er fejl. Hotelmanagerens gulv. Hvad snakker du? Salt. Det kan jeg ikke forstå. Jeg ved, du har stået salt derude. Det kan jeg ikke forstå. Det ved jeg, du har. Det er ikke mig. Det er ikke dig, eller hvad? Nej. Jeg har Lucian film på det. Hvorfor ser du så forvirret ud? Vi filmer dig altså ikke. Hvad? Hvad siger du? Men, er det dig, der har strøget salt, eller hvad? Nej, det er det ikke. Hey, ligner det her en offentlig dragt? Der er ikke noget sne herinde, der er ikke noget i taget. Hvor fanden smider du salt? Det har jeg heller ikke gjort. Det har du. Det har jeg sgu da ikke. Det har du. Det har jeg da ikke. Det ved jeg, du har. Det har jeg da i hvert fald ikke. Skal du se den kasse der? Ja. Kan du vide, hvor den stod sidst? Ja, den stod lige ude for døren. Ja, hvad tror du, der var i den kasse? Det ligner en skærm med nogle ledninger. Ja, nu ligger den der ikke mere. Der er kamera i. Ej, der er Vi ikke noget ved- kamera i den der. Nej, ikke mere. Det er fordi, vi har flyttet det. Hvad Vi- vil han nu? Vi ved, at du har strøget salt derude. Hvorfor har du strøget salt ude på gangen? Hvis du ved det er mig, så vil jeg gerne have lov til at se, at du ved det er mig. Nej, jeg vil ikke noget rode alt det der. Så er det ikke noget. Jeg har ekstra salt derude. Jamen, fint. Har du fundet dit pis? Forresten. Ikke meget tæt på. Meget tæt på. Hvornår har jeg fundet det? Jeg skulle gerne have fat i det om 5 minutter. 5 minutter. Nå. Det er salt, der. Det er salt, der. Hvorfor? Hvad er noget salt? Hvad snakker du om? Jeg kan godt vise dig det. Kom her. Det er salt. Hvad for noget salt? Foran din dør. Jeg er ikke sådan noget salt. Nu må du holde op. Hvad snakker du om, menneske? Der er ikke noget Ja, salt. det er salt. Hallo? Hvad? Hør nu efter. Det er salt. Der er sgu da ikke noget salt der. Hvad snakker du om, menneske? De der psykologer er også. Du burde virkelig tage på kofobilen. Jeg mener det. Virkelig. der snakker med. Hvad? Ja, så snakker du. Ja, Så kan de øve samtale med dem. ja, virkelig. Gå ned til deres rum. De har lige et rum. Gå ned til det. Så kan du sidde dernede. Hvad fanden får du fra salt? Der ligger jo ikke noget derude. For helvede. Det her er også. Nu skal jeg vise dig. Det er salt. Der er et stykke bart gulv. Ja. Hvad er det her? Det er salt. For helvede. Du kan sgu da ikke gå og stø salt ud. Jeg kunne glide i det. Er du klar over, hvor farligt det kunne være? Smadre hovedet i et gulv eller et eller andet. Så er du sgu ikke klar til rengøring. Det skulle da ikke min klar til køkkenet, hvor for helvede skulle jeg sprede salt? Der er jo ikke sne Jeg har jo herinde, set vel? det. Jeg har jo set det. Det har du jo. Det har jeg. Hvordan helvede vil du kunne... Jeg sagde, Jeg har sgu da ikke lagt salt derude, er du jeg har fuld? set. Hallo. Hør nu efter. Hvad? Hvis du har hovedet mit, så går noget i røven. Ja. Jeg snakker ikke med dig, vel? For helvede. Hvorfor? Så går du ned og klage til køkkenet, hvor de smider salt ud på gulvet. Jamen det er bare for nemt. Kunne du ikke bare fjerne det? Du kan bare lade være Og med nej, at- nej, det er ligegyldigt, men hvorfor salt er der? Jeg ved. Ja, grunden til, at du smider salt, det er for underligt. Jeg har sgu da ikke smidt salt, Normale din syge menneske. går ikke og smider salt rundt på gulvet. Det gør de ikke. Giv mig en definition på normal. Det er faktisk ret svært herude, har jeg lagt mærke til. Folk, Ja. der ikke smider salt på gulvet. Jeg har jo ikke smidt noget salt. For. Det er simpelthen for dumt. Jeg vil bare...